Vi er snart færdige. Hvad betyder det? Hvad har vi lavet? Vi skal nok et eller andet badeinstallation. Indspillet 4 lækre numre til en lækker EP. Som bliver rigtig dejligt. Prøv at se bilen, spøjs her. Og vi er færdige med trommer. Lige nu der er vi lidt trætte af at høre på det hele, men vi har også været det var virkelig. Vi lyttede på mig, som de sidste 3 dage. Jeg er også træt af at høre på dig, Christian. Ja. Det kan godt blive lidt for meget, synes jeg. Personligt. Men jeg er bare ham, der har noget grej. Ja, lad os prøve igen. Ja. Okay. Du behøver ikke kigge på mig. Jeg skal nok. Okay. Selv. Så lad os prøve for top igen! En gang til! I er bare nogle kvakpærer. Ej, jeg dør. Det er det originale slag i bad, hvor man fjernsyn. Det er lige spillet for. Ja, det er. Hvad? Det slag, jeg lige har puttet ind nu, som var bedre. Ja. Jeg kan bare ikke stoppe igen. Det er ikke slag, som jeg brænder i bad, hvor man Hey! Er det rigtigt sted, du starter? Lige den der skal ikke være med. Du skal gøre lige sådan. Ja. Hvorfor han skal ikke være med? Nej, det skal være med. Kom igen. Fedt, mand. Fedt. Fuck, hvor nice. Det er den der. Vi er så klamme, mand.